kolleger har jo fundet en gammel video af dig på nettet, og så har vi dykket ned i din historik og har fundet ud af, at du har haft en tidligere karriere i pornobranchen. Ja, men det er jo ikke noget, jeg er stolt af. Det kan jeg godt forstå, at du ikke er, og det er vi heller ikke, for den sags skyld. Og derfor så er vi simpelthen nødt til at fyre dig, fordi at vi kan ikke have, at nogen af vores kunder kunne have set dig på den her måde, da det er rigtig stødende, og de vil ikke kunne tage det seriøst. Det forstår jeg bare ikke, fordi det er jo min fortid, og det er jo ikke noget, jeg gør mere, jeg er kommet videre. Det er bare ikke en god nok grund til at fyre mig, synes jeg. Jeg forstår udmærket godt, at du ikke er enig i det, men det er sådan, det bliver. Fordi at vi vil miste utrolig mange kunder på det, og det er simpelthen ikke acceptabelt, at vi sender nogen ud og interviewer dem, for at de eventuelt har kunnet se dem på en pornografisk video. Det kan du vel godt se, at det ikke er særlig fedt. Derfor har vi valgt at fyre dig. Jeg kan godt forstå, at du er sur, og du har alt muligt ret til at rejse dig over og råbe og skrige.